nummer 22. Jamen, jeg synes, det er et godt initiativ op mod jul her, og det vil jeg gerne støtte. Så derfor var der ingen tvivl om, at det vil jeg gerne melde mig til. Det har potentiale til at blive et rigtig hyggeligt arrangement, og se nogle andre fans end de unge, jeg nu engang går med til kampene. Det skaber meget mere samvær hos folk, så jeg nyder det. Jeg nyder det på fuld drag. Bango! Jeg er faktisk ret imponeret over, hvor mange deltagere der er. Jeg har fået at vide, at der er over 120, der deltager. De er faktisk blevet nødt til at lukke for tilmeldingerne. Og det gør jo så også, at jeg som sponsor, eller vi som sponsorer, bliver eksponeret over for rigtig mange mennesker. Så det er jo super dejligt. Det er vi glade for. På en skala fra 1 til 10, så skal jeg lige vide, hvor du selv regner med, at du ligger sådan på bankoskalaen. Jamen, jeg kan jo godt udtrykke gamle Ole og sådan noget, så må ikke jeg kan score et 8-tal på det, det tænker jeg. Jeg vil da sige, at jeg er rimelig stærk i banko. Jeg har da vundet en præmie en gang i mit liv, tror jeg. Men, så snakkes vi videre bagefter, hvis det går godt, ikke? Jeg siger det. Til dig. Jeg synes, det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Det har været spændende og ja. Jeg synes, det var sjovt. Det var rigtig, rigtig morsomt. Vi havde det hyldende morsomt. Jeg synes, det har været super hyggeligt. Et sjovt arrangement for sæsonkortholderne. Også en mulighed for at møde nogle af dem, man normalt bare ser op på tribunen. Jeppe, det er et vigtigt interview, vi skal til nu. Status efter bankoaftenen, hvordan er det gået for dig? Jamen, jeg har vundet to dejlige sidegevinster i form af to blæsere fra Arbejdernes Landsbank. Så det vil sige, at du har ikke selv vundet noget? Det har jeg ikke, og tak for jok i det. Nummer 44. Ja, banko. Altså, jeg prøvede jo at gøre mit bedste for at få lov til at vinde. Jeg fik der dog en fuld plade. Fik der nogle gode, dejlige ting. En Donjo-trøje og et gavekort til en restaurant, til en brunch. Hvor god var du? Jeg var ikke så god. Jeg vinder lige så meget som FCN i øjeblikket, desværre. På en skala fra 1 til 10, hvor god er du så til banko, synes du? 11. Det må du lige forklare. Hvordan er det gået? Ja, jeg vandt 3 gange. Det sværeste spørgsmål, du får nu, det er, at du skal nævne alle de præmier, du har fået. Okay. Et års forbrug af toiletpapir, fuglemad, fuglebur, slik, bold, trøje. Jeg kan sgu ikke huske mere. Du har helt sikkert vundet mere. Tillykke med det. Tak. Nummer 27. Banko. Nå! Er det dig?